Min yndlings asiatisk dressing er gourmetdressing, og nu vil jeg vise dig, hvordan du helt vildt simpelt kan lave den selv. Jeg skal bruge en pande og en masse sesamfrø. Så skal sesamfrøene ristes, indtil de begynder at hoppe og danse på panden. Det kan godt tage lidt tid at ikke skrue for højt op for varmen, fordi så brænder de lynhurtigt på. Så piller jeg et hvidløg. Mens sesamfrøene rister, så putter jeg en masse ting op i blenderen her. Hvidløget. Noget honning. Risvinseddike. Du kan også bruge en anden slags eddike. Men risvinseddike er knap så skarp i smagen som en hvidvinseddike for eksempel. Sesamolie. Den her er ristet, så den smager rigtig meget sesam. Det er vigtigt hele tiden at holde øje med de her sesam, som er ved at blive ristet, fordi på et splitsekund, så kan de altså brænde på. Jeg tager en lime, og jeg skal bruge saften ned i min gourmetdressing. Alle ingredienserne, de skal blendes. Det vigtigste her er bare at få hvidløgen blendet fint. Husk at passe på sesamfrøene. De kan godt rigtig hurtigt brænde på. Jeg tager dem af varmen her, og så skal de over i minihakkeren. Jeg tager låget på. Det kan godt virke mange sesamfrø, men vi kommer til at tilføje lidt vand og lidt olie. Så nu skal de bare lige blendes. Jeg tilsætter en lille smule vand. Og så en lille smule neutral olie. Så er det bare på med låget og blende. Min konsistens er ret fast, så jeg tilsætter en lille smule mere vand for at få den lidt mere flydende. Smager vi på den? Den smager godt. Jeg kunne godt tænke mig en lille smule skal fra limen til at give en lidt mere frisk smag. Og en lille smule soja. Jeg synes, den mangler en lille smule salt, gourmetdressingen. Og så er der serveret. Det her er mit bud på en hjemmelavet gourmetdressing, som du kan bruge til dip eller som en dressing til din nudelsalat.